Mit navn er Andreas Dyr, målmand i FC Svendborg. Hvad forventer du af kampen på torsdag? Jeg tænker, at vi skal prøve at se, om vi kan gøre det en lille smule bedre, end vi gjorde i anden halvleg, fordi i sidste kamp mod Sydvest. For det var godt nok ikke imponerende. Det var der ikke rigtig nogen af os, der selv synes, så det vil vi meget gerne gøre bedre. Hvad tænker du så om næste kamp på mandag? På mandag mod Middelfart? Ja, det bliver skideskægt. Altså Carsten Hemmingsen er jo en dejlig fyr, ham vil vi alle sammen i truppen rigtig, rigtig gerne slå, og det er jeg sikker på, at vi gør. Så det bliver hamrende sjovt, og der kommer rigtig mange folk på lægterne, det er jeg helt sikker på. Hvad giver det så for jer, når der kommer så mange folk på lægterne? Jamen, det er jo altid sjovt. Det er jo skideskægt for os at spille, når vi kan høre, at der sker lidt ude på tribunerne. Selvom det var i det 93. minut, vi scorede til 2-1 i søndags mod Sydvest, så lammede hele stadion op, og den der følelse, den kan man ikke købe for penge. Det er jo det, vi spiller for, fordi det er så skide fedt.